Onkel Anders. Onkel Anders. Onkel Anders. Mor. Oh, fuck, din mor er luder. Så, hold op, Anders. Fuck dig, fucking strisesvin. Det er stille, trækker dreng. Så hvad har vi her? En kilo hvid, Anders. Det er sgu ikke mit. Anders, hvor i fanden er du? Jeg har fået et problem, Sina. Og jeg er i spillet. Anders, skal jeg så bare sige op med ungerne? Sina, slap dog af. Jeg kan ikke den her mere. Hvad med de penge, du skulle være, Mulla? Anders. Hvor er stofferne? Hvor er mit junk? Jeg blev busted, fedmoder. De var set op. De var fucking set op. Så har vi et lille problem, min ven. Jeg skal jo have mine penge. Men heldigvis har jeg mine tre venner her. Bjørnebrødrene, de har deres metode. Forstår du, min ven? Hvordan skal jeg kunne skaffe de penge? Du har en rig onkel. Ikke? Men min onkel hader mig. Han låner mig aldrig. Du får ikke en ør for mig, Anders. Ved du hvorfor? Fordi du er mislukket, Anders. Du er en mislukket junkie. Og ved du hvorfor? Fordi du misbrugte mig. Ja. Du har misbrugt mig, Joachim. Fuck. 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 Hey Anders, hvordan går det? Sina, klipper du min kæreste? Det er sygt, ikke? Klipper du min fucking kæreste? Jeg er så heldig. Du er ikke så heldig nu, mand! Du er ikke en kone. Det er bare for mig. Jeg havde en heks, ja. Hvad havde du? Anders. Er der krig, kan du ville så blodet krig? Mit liv er krig! Hvorfor får du ikke et arbejde, far? Jeg er ikke jeres far!